Pølse. Så tænder vi lige lidt på ovnen. Jeps. Ja, den begynder at blive meget varm. Kan du lugte det her durumspølse? Jeg skal se, hvor godt det smager. Så slukker vi lige på ovnen her. Oh ja. Yes. Bare lige over at hente noget brød i den. Sådan. Kan I se? Den er tortilla her. Den har jeg lige været over. Stop efter mig. Det er ikke meningen, du skal gå efter mig. Den så var det her. Du står gå efter mig. Det er ikke meningen, du skal gå efter mig. Jo, den skal være stor. Du fatter ikke, hvordan man filmer. Du kan ikke se den, hvis den er så Du stor. fatter ikke, hvordan man filmer. Du står og filmer igen. Du fatter ikke, hvordan Du man går tæt på mig. Men Du fatter ikke. Nu skal jeg teste den lige her. Og du skal ikke gå efter mig. Lad være med at stå og gøre sådan. Film sådan, de spidser, at den skal til at blive lavet og sådan, okay? Så jeg skal bare filme noget lidt. Så tænder man bare lige på ovnen. Kom, film. 3, 2, 1,